I dag vil jeg gerne vise, hvordan vi skal lave de her fine påskeæg. I would like to show you today how to make these eggs, Easter eggs. It's made with cold quilling. Heute will ich euch gerne zeigen, wie wir diese süße Eier machen, Ostereier. Die sind gemacht mit Schnörkelquilling. Wir haben tolle, einfache Sets gemacht, wo alles drin ist. Und hier habe ich ausgepackt und die Anleitung ist hier. Wir brauchen ein Set, wo Streifen drin sind, und wir brauchen diese tolle quillingstift. Vi har brug for strimler. Der er set, hvor det hele er i. Også opskriften, den har jeg pakket ud nu her. You have to use strips, glue, and this great pen, quilling pen. It's very easy to make curl quilling. You put the strips here in and you have about a centimeter. Circa 1 Zentimeter Platz lassen und dann rollen wir. Immer von uns selber weg, die Richtung. Vi ruller altid den vej, og det er nemt at sætte strimlerne fast her i. Og vi tager en 3-4 runder. 2 or 3 times. 4 times maybe. You roll and I will take it off. Wir lassen es los. Und jetzt Drehung. So, die Richtung jetzt. So dass es hier sitzt. You see it here. And we put the pen in again on both strips. And we roll again. This time only 2 rounds. Denne gang kun 2 runder. Og det samme gør vi igen her. 2 runder. 2 Runden. Immer einen kleinen Abstand. Sådan. Det er sådan lidt sjovt, fordi de trækker fra begge veje, når man laver Schnörkelquilling. Jeg kan godt lide at lave Schnörkelquilling. Es zieht von beide Seiten. Es ist ein ganz witziges Gefühl in den Fingerspitzen. Så, nu er vi færdige. Og så har vi sådan en her. Tadam. Den er ikke fin. Så tager jeg en strimmel mere. Her. Så lægger vi den her lidt. Og så tager jeg limen. Og så kommer jeg lige lidt lim på her. Her. Eller lidt. Det er faktisk en hel del. I put on glue here. And also here. A little bit here in between. That's it. And then put this together. I let the paper go in the direction it would like to go. It's natural for it. Es wirkt ganz natürlich, dass es sich selber dreht. Und dann nehme ich hier und setze die Streife rein. Jeg sætter strimlen ind her. Der er lim på, så jeg holder den bare til. Og nu skal vi til at fløjte. Jeg lægger den lige ned her, og så skal vi have den lange strimmel rundt om. Jetzt sollen wir die lange Streife rundherum haben. Og ich habe nicht richtig Platz. So. Hier. Es ist ganz, ganz wichtig, dass man pfeift. Det er meget vigtigt, at I husker at fløjte her. Når man skal rundt om. Det virker godt. It's very important that you will whistle here. Now, I just take this around. Look how pretty it is. Er det ikke bare blevet fint? Det er allerede noget lim, der er blevet lidt tørt her. Det kan jeg lige tage ud. I'll take this glue away right away. So, and now I will glue it here. Nu limer jeg lige her. Jetzt kleben. So. Man kann selber entscheiden, wie eng es man drehen soll. Oder ziehen soll. Altså man kan selv bestemme, hvor meget man klemmer sammen. Mønstret bliver tættere, hvis man klemmer meget eller rykker meget. Så
tager jeg herop, hvor enden er. Hier, wo die Ende ist. Hier, wo the end ist. I will press. Da presse ich ein bisschen zusammen. Und jetzt forme ich meine Eier. So, das war's. Ist das nicht toll? Das gleiche macht man denn, wenn man eine größere Eier machen will, mit 5 Streifen. Das seht ihr alles ganz genau her in der Anleitung. Hvis I vil lave en stor strimmel, så er det næsten det samme. I tager bare flere strimler, og det kan I se helt nøje i opskriften. Das könnt ihr alles hier in die Anleitung sehen. You can see everything exactly in the instruction. Have a lot of fun with the eggs.